Jeg synes, multikontingent er fedt, fordi at jeg har fået mulighed for at prøve en masse nye ting. For eksempel at spille tennis og gå i fitness og badminton og den slags. Det havde jeg ikke mulighed for før, og det synes jeg, det er rigtig fedt, at det har jeg så fået mulighed for nu. Ideen er at give vores medlemmer mere idræt for pengene. Det er i bund og grund konceptet. Vores lokaler står her, vores kvadratmeter er her, vores instruktører er hyret til det. Det er bare et spørgsmål om at fylde holdene op. Og hvis hvert medlem får mere for pengene, så er det jo en win-win. Altså liv skaber liv, og jo flere at vi er i huset, jo sjovere er det at være. Jamen, det gode ved multikontingent, det er jo, at man kan gå til alle de sport, man nu har lyst til og tid til. Og man kan måske komme ned og få prøvet noget nyt, man ikke har tænkt sig at prøve ellers. Så jeg har også benyttet mig til at... Nu spiller jeg mest fodbold og bruger fitness, men jeg har også brugt til at spille fodbold og håndbold. Og det er det, jeg hovedsageligt bruger mit multikontingent på. Det koster kun 180, så det er hurtigt tjent ind. Det er ikke raketteknologi, det vi har opfundet, men indtil videre ser det ud, som om det virker. Vi har jo ikke nogen drejebog, vi har ikke nogen recept at gå efter eller opskrift. Vi har jo et eller andet sted bare taget det ud og plukket det fra nogle steder og så sat det sammen. Så vi ved ikke, når vi har rørt rundt i gryden i et år, hvordan det kommer til at se ud. Men indtil videre, så kan vi jo kun være positive over for det foreliggende resultat. Tit så mødes vi før træning, før håndboldtræning, og vi så lige bruger en time sammen og får arbejdet med nogle andre muskelgrupper og hygger og får snakket og grint. Og det er sådan frihed på en måde. Og det har, fordi det nu så er en 4-5 ting, jeg har taget hul på, så er det jo klart billigere, end hvis jeg skulle have betalt kontingent til det. Til det hele, og så var der nogle af tingene, jeg ikke ville have benyttet mig af. Altså, simpelthen af økonomiske årsager. Hvis man skal lære noget af os, så må det være, at åben dialog, altså det må være det primære, åben dialog frem for alt. Altså, jo mere man taler sammen, jo lettere har man ved at finde ud af, om alle de er med på vognen. Og hvis der er nogen, der synes, at de skal dreje sig højre, og resten vil dreje sig venstre, jamen, så skal man jo vurdere, om det er det. Om man vil tage det tunge læs, eller man bare skal sige, at det var så ikke den her omgang, vi skulle gøre det. Vi var bare heldige, at alle bare på det tidspunkt, og det gør de gudskelov stadigvæk, gerne vil dreje med os til højre. Og så drejer vi så højre, og vi drejer stadigvæk.